Jeg hedder Alexander. Jeg går på Nordskolen Billesvej, og jeg har lavet et ærmasse. For at vi ikke kunne se solen, det kan vi jo heller ikke om natten. Men vi har så kunne se den om dagen. Det kan være, at vi skal flytte de andre billeder, så I kan komme til. Så er det i hvert fald ikke en klitser mere. Lige nemlig, ja. Så sætter dig ned, ikke? Og kigger. Ja,